tusind tak, fordi jeg måtte komme, fordi jeg blev spurgt, om jeg ville komme. Jeg skal fortælle om latter. Og hvis folk synes, at latter er lige så, eller ja, er lige så grænseoverskridende, som jeg har synes, det har været at lave det her PowerPoint-show, så kan jeg godt forstå, at man måske ikke altid så lige springer ud i ting og sager. Det har givet mig en ny dimension af, ja, af at bruge sin vilje til at gøre noget. Ja. Gider I lige at klappe, mens vi siger ha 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 ha. Der er sådan et udtryk, der hedder fake it till you make it. Og det har I måske også hørt i andre sammenhænge, men lige her er det latter. I allerede i 1300-tallet, der vidste man, at det med at le og med at bruge humor, at det havde en healende effekt. Og Henri Mondeville, som I kan se, han ordinerede vittigheder og besøg af mundre slægtninge, når han havde været i gang med sin kirurgi. Madame Kataria, som I ser her, han er en indisk praktiserende læge, og han startede det her, det sprang ud af, at han skulle skrive en artikel om, at latter er den bedste medicin. Og han tænkte, at der var simpelthen så meget stof omkring de her ting. Så han startede med at tage ned i den der park i Mumbai, og folk begyndte at fortælle vittigheder, men som tiden gik, så blev vittighederne mere og mere sjofle. Og så røg damerne fra. Faktisk så blev de også politianmeldt, fordi de grinede nede i parken. Det synes jeg er rigtig godt klaret. Nu med hensyn til det, som Thomas han talte om, med vilje med, at man bestemmer sig for at gøre noget, det er lige præcis det, der sker i det her latter her. Man kalder det simuleret, stimuleret latter. Simuleret, fordi man bruger sin vilje, som I så var så søde at springe med på den med det samme. Simuleret, vi lader os om, vi griner og siger, stimuleret, fordi de stimulerer hele kroppen. Latterinstruktion, det er baseret på humor, eller ikke på humor, men på øvelser. Så hvis I lige klapper ud til den ene side, mens I siger, så er I allerede i gang med at sætte de processer i gang. En del af det at lave latter, det er også at trække vejret. Jeg ved ikke, om I kan komme til at svinge armen op i luften, mens I trækker vejret ind gennem næsen. Det vil jeg gerne have, at I gør sammen med mig. Og puste ud. Gennem munden. Jeg tror, at I kender mig, at vi får lige kommet ind gennem næsen. Okay, munden. En øvelse til at være i nuet, fordi livet er jo så stresset efterhånden, det er, at I kan lukke øjnene, trække vejret ind gennem næsen og også puste ud gennem næsen. Men læg mærke til luften, når den går ind gennem næsen, så er den kølig, og når den går ud, så er den varm. Så prøv lige at... Det ved jeg ikke, om I noget forhold. Men for at modvirke stress, når man er stresset, så ophober man et stresshormon, som hedder cortisol. Og det kan faktisk gå ind og ødelægge sådan nogle små bitte centre som det her. Og det tager langt. Man har fundet ud af, at man faktisk kan... genopbygge hjernen, hvis man får hele sig selv. Videre. Ja. Der er en undersøgelse med, at hvis man ser på sådan en mand med sådan et udtryk og sådan en kvinde, så begynder man at producere flere hvide blodlegemer, hvis man kigger på hende, frem for når man kigger på ham. Og det er de hvide blodlegemer, man producerer flere af, og så bliver man stærkere. Hvis lige stikker en finger ind i munden her, lige over drøvlen. Og bagved, der er sådan en blød plet. Og når man synger for eksempel, så er det meget godt at kunne løfte den op, fordi så bliver munden en lille smule større, og der kommer lidt bedre klang ind. Det er også godt til, at hvis man træner at le, så snorker man ikke så meget. Hvis man har smerter, hvis man for eksempel har slået sig, det ved I, så går kroppen i gang, og så producerer man selv et stof, der hedder dopamin, og det er kroppens eget opium. Det er skide smart, ikke? Så hvis man lærer, så kan man få gang i det. Når man træner, så er man med sin krop løbetræner og hvad man ellers gør, så er det sådan de store muskler, man træner.
Men laver man latter, så går det faktisk ind og øger blodgennemstrømning, og det gør det selvfølgelig også ved almindelig træning og løb og sådan. Men det her latter forøger simpelthen blodgennemstrømning i organerne, og det betyder, at man får det bedre. Yes! Og jeg ved ikke, om I kan se det, men han har da ikke særlig mange rynker. Altså, og jeg tror simpelthen på, at latter får ikke til at se yngre ud. Og det handler om, at man får næret sine små blodårer rundt omkring i huden, når man bliver, fordi det bruser igennem. I 50'erne, der lå vi cirka 18 minutter om dagen. Børn bliver 400 gange om dagen, og voksne bliver 15 gange om dagen. Og hurtigt, hvor mange minutter tror jeg, vi bliver i dag om dagen, eller smiler, eller på en eller anden måde udtrykker. I skal jo hurtigt, fordi vi bliver 6 minutter. Med hensyn til det at le sammen, der handler det jo meget om, at man connecter, ligesom man gør i musikken, som Thomas har også talt om. Der er faktisk rigtig mange ting, jeg synes, der kunne kobles på det her. Det handler om kærlighed, det handler om tilknytningskraft. Det er rigtig svært at være, blive møghamrende sur på dem, man har levet sammen med. Det ved jeg ikke, om man har tænkt. Hvis man vågner om morgenen og synes, ah, den er ikke god i dag, så kan man faktisk stille sig ud i sit spejl og gøre sådan her. Og er det helt galt, så kan man tage en blyant. Lige så snart munden kommer over horisontalt, så begynder man at producere serotonin, som er et lykkestof. Vi skal lige have to latter her til sidst. En lukket latter, det er sådan en Uffe Ellemann-latter, den ser sådan her ud, og I må bare springe på, der er jo kun 20 sekunder. Og så skal vi have en lydløs latter, og den er sådan her. I er nødt til at springe på, kom nu. Ja. Den måde, jeg laver latter på, det er, at jeg tager ud til rigtig mange forskellige ting, og de penge, som folk vælger at give dig til, dem samler jeg sammen. Og det er så svært at sende penge ud til Kina, men jeg kender en fyr, som bor derude, og han vil rigtig gerne have penge til at opbygge et bibliotek for de her små, fattige kinesiske børn. Tak for opmærksomheden.